Jeg hedder Jan Due. Jeg er 39 år og kommer fra Tavlo ved Fredericia. Jeg har to fantastisk dejlige børn, Emma og Emil, på 9 og 10 år. Som person der er jeg glad og initiativrig og ja, en humørbombe, men jeg er også følsom. Og skulle det ske, at jeg kommer hen og eller det går her. Ja, skulle det ske, at jeg kommer til at græde på TV, så er der ikke nogen skrubler med det. Det viser bare, at jeg er en stærk person.